Hej og velkommen tilbage, skulle jeg måske sige, fordi jeg har lige optaget, jeg har lige optaget det jeg lige har sagt, og så finder jeg så ud af, at jeg har glemt at sætte lyden til, og det er lort. Men som I nok har set her i titlen, så skal jeg snakke om noget meget sødt. Busserne i Danmark. Okay. Jeg har taget jeg har brugt de danske busser i Danmark i 3 år. Og det har været til tur i 2 år. Så. Ja, det viser det, kan jeg sige. Ja, og så, ja. Det er bare noget lort. Det her. Hedder du? Bob? Jeg hedder Bob. Nice. Tror jeg. Må jeg gerne komme ud? Please. Kom nu. Please. Ej, helt seriøst. Du er værre end DSB, det her lort her. Jeg vidste, at jeg skulle tage toget. Okay, kom nu. Please, hjælp mig dog. Handicapbus, eller sådan noget, jeg ved det ikke. Please, luk mig nu ud, mand. Jeg havde bussen. Det var det værste lort nogensinde. Der viser. Come on. Lars Løkke har tabt sig 10 kilo igen. Altså, hvad håber det er mig? For satan da. See you later. Det var måske lidt overdrevet. Ja, det var det nok. Men det er sådan noget den stil. Jeg var selvfølgelig ikke så meget nok, men jeg har prøvet det her før. Og jeg skulle spille et kvarter på og gå tilbage til det oprindelige sted, hvor jeg skulle være stoppet. Men jeg har også deres aviser. Meget dramatiske aviser. Hold derop. Jeg synes bare, at det er noget crap. Jeg synes ikke, det er færre end DSB, men ja, jeg er ikke sponset af DSB eller de danske busser. Eller hvad hedder det? Nå. I hvert fald, det var ikke den video, jeg ville lave, så like, hvis I vil se en til, hvor jeg taler om noget andet crap i Danmark, eller noget andet, og subscribe for flere videoer. Og så vil jeg gerne skrive noget i kommentaren, hvad det er, jeg skal lave af videoer, fordi jeg ved det faktisk ikke. Like, subscribe, gør hvad I vil. Vi ses.